Jeg har en besked, jeg har fået på min Instagram. Okay. Jeg har faktisk fået cirka 1000 beskeder. Jeg har aldrig oplevet så mange beskeder i mit liv, men det var folk, der sagde tillykke. Okay. Så tak til jer. Mm-hmm. Men lige inden da, og det er derfor, det er godt timet, at have noget at skrive det, inden jeg ramte 100.000, uh-huh. så den er ikke forsvundet, så jeg kunne finde den igen. Men han har skrevet, så det er sådan en form for brevkasse, men den holder den røde tråd. Okay. Fordi det er faktisk to ting. Han skriver, hej, jeg har fulgt med på podcasten siden maj, og synes, det I laver fucking nice. Jeg er selv en dreng, der elsker fodbold i hele mit hjerte, og så kan jeg, og som jeg også kan mærke, I gør. Nu er jeg gået ind på mit tredje sabbatår, da jeg desværre ikke kom ind på det studie, jeg søgte. Jeg søgte på journalistuddannelsen, og min store drøm er at blive fodboldkommentator. Derfor gad jeg godt prøve noget nyt, som at starte en podcast om fodbold og verden omkring den. Det vil give mig erfaring, og så tror jeg, det kunne være pisse sjovt. Jeg vil høre, om du har nogle gode tips til, hvordan man starter, om du har nogle gode anbefalinger til udstyr. Hvis det er, kunne I bringe det op på podcasten, hvis der er andre end mig, der sidder ved drømmen om at starte en podcast. Og der twister jeg den jo til det der. Han nævner det faktisk kun kort. Men han kom ikke ind på sin drømmeuddannelse. Ja. Den synes jeg kunne være fin at tage fat i forhold til det der med, at du er kommet ind. Mm. Og så, men kan selvfølgelig også hurtigt sige, at tage fat op med at starte en podcast. Ja, selvfølgelig. Det er jo... Ja, så har det sådan, der er også mange, der har en podcast efterhånden. Ej, en lille smule. Ja. Men hvis det er ens drøm, så skal man bare gøre det. Selvfølgelig, selvfølgelig. Og det behøves ikke være fordi, at kvaliteten skal være tip-top. Man skal vel finde noget, hvor du skiller dig ud. Det er også derfor, jeg tænker sådan, at hvis jeg skulle starte en podcast nu, så vil jeg føle sådan, okay, jeg kan ikke bare gøre det derhjemme. Sådan, der skal netop bruge nogen penge i det. Altså sådan, for at folk de med det samme tryk ind og sådan lidt, okay, der er noget kvalitet over det her, nu vil jeg gerne lytteagtigt. Ja. Hvor sådan, hvis det er to gutter, der sidder med deres AirPods-mikrofon her, og sådan snakker frem og tilbage til en anden over et Discord-opkald, så er sådan lidt, hvorfor skulle jeg høre det? Ja, med delay på, og jeg ved ja, lige præcis. Ja. Altså sådan... Så hvad er de spørgsmål egentlig? Altså sådan, hvis vi starter en podcast nu, hvad vil vi så gøre? Ja, yeah, pretty much. Altså jeg vil også sige det der med, find noget, hvor du skiller dig ud fra andre. Så det vil jeg i hvert fald sige, ikke lav det alene af step nummer et. Nej. For det er der simpelthen for mange, der gør. Ja. Og det er aldrig godt. Nej, det er ret det, fældig, er, det er det jo ikke. Det er også det der med, sådan, du afhænger af for mange mennesker, føler, når du laver det alene. Mm. Fordi du afhænger jo af at få en gæst på, lad os sige, hver uge eller hver måned, hvis det var, at du selvfølgelig kørte på den måde. Ja, ja. Hvis du kører en podcast alene, hvor du snakker, så fair fucking play, hvis du kunne få succes med det. Ja, det kan du ikke. Det vil være imponerende. Så ja, jeg vil også sige, find nogen, og det behøver heller ikke være nødvendigt. Hvis man føler sådan ens bedste ven, heller ikke kan performe på den måde, du føler, du kan performe på, så kig sådan lidt andre veje måske. Ja. Så, fordi hvis man kigger fodboldpodcast i Danmark, er der vel ikke nogen, der har en gruppe, hvor de sidder og diskuterer? Nej. Vi diskuterer ikke. Vi kommer bare med holdninger. Ja. Mm. Men hvis du fandt for eksempel forskellige fangrupper, hvor I tog emner op, hvor I bevidst skulle modbevise hinanden, eller overbevise hinanden, så vil du i hvert fald skille dig ud der, og du holder 100%. Dig stadig inden for fodbold. 100%. Så det er en vej, man kan gå. Men ja, jeg vil også sige, hvis det er en podcast, så skal det lyde godt. Så invester i... Mikrofoner som det første. Ja, altså, mikrofoner skal der være. Det er den vigtigste ting, simpelthen, for en podcast. Kamera eller det kan bare få en sure. Sure, ja. 7, hvad hedder det? Eller SM7B eller sådan noget. SM7, whatever. Og så et rødt lydkort. Ja. Nogle XLR-kabler. Ja. Kamera skulle ligegyldigt. 100%. Fordi alt det der, jeg ved ikke, om vi gør det på YouTube, men det er fordi, vi kommer fra YouTube. Ja. Og derfor så er vi blevet her. Altså lave TikToks for at brande dig selv ud. Det er det bedste, du kan gøre. Ja. Det er det bedste, du kan gøre. Fordi hvis du bare lægger en podcast op på Spotify. Den bliver... Bro, hvem skulle nogensinde trykke på det, når der er så mange andre muligheder? Hvis de ikke har hørt det før, så gør, at du laver det fedeste produkt nogensinde, der er nogen, der ved. Du har brug for, at folk ved, at du laver det fedeste produkt nogensinde. Ergo, TikTok. Det vil være mit første tip. Hvis jeg skulle starte fra bunden igen i hvert fald, så vil jeg faktisk fokusere mere på TikTok, end jeg vil fokusere på. Og jeg har set mange podcast, også i udlandet, på TikTok, hvor de nærmest hovedsageligt fokuserer på, at vi laver en podcast nu, vi skal fokusere på at få de her 5 clips, som jeg kan lægge op og gøre et eller andet. Så, og man så siger noget kontroversielt. Du skal stadig være ægte, du skal stadig være ærlig omkring de der ting der, men der skal gerne være sådan noget med, der er en, der dukker hele tiden op, og det er en fra udlandet. To, der laver en podcast, hvor de sådan siger top 5 over et eller andet. Sådan top 5 ting, du kan spise til aftensmad. Ja. Og de dukker hele tiden fucking op. Og sådan, det er ikke fordi, jeg ser dem som de mest spændende mennesker, men alligevel så har jeg været sådan lidt... Altså sådan, jeg ved, hvem det er nu. Okay? Yeah. Jeg ved deres navn, så nu kunne jeg måske overveje at hoppe ind, hvis det var noget for mig. Yeah. Og sådan, der tænker jeg også bare sådan, inden det, så tænker de, det der, det skal op på TikTok, så det bliver vi nødt til at gøre. Yeah. Så jeg vil sige sådan, TikTok, og så en fast måske skitse over, altså et tryghedsområde, ligesom vi har måske med brevkasse, for at sige Premier League-runden, hvad vi har lavet i ugen. Jeg skal 100% finde på nogle fede indslag, i hvert fald. Og, det kan... og noget, som ikke andre gør. Også det. Helst. Men det her med de her indslag, kan jo netop også spille sammen med TikTok, fordi hvis du så
ja, laver sådan top 5 all-time hadespillere, eller sådan noget, mm. Og du så får, ja, for eksempel, lad os sige, man kører med din idé med at få en City-fan, eller en United-fan ind, eller sådan noget, og så en Liverpool-fan, og så skulle de sidde og sætte sådan deres top 5 mm. hade, og så bare se dem diskutere. Umuligt, der ikke kommer et eller andet sjovt take, eller en crazy take. Du tager det, måske det lyder kontekst, men sådan er det, og så bare smækker det ind på en TikTok, og folk kommer til at æde det rundt op. Hvis den først lige finder publikummet, så skal folk nok tage det til sig. Ja. Og så er dit navn ligesom ude i mixen, og så har du ligesom fået en god start i hvert fald, ja, kan man sige. Men det andet, han spurgte ikke ind til det, men jeg synes jo, det er interessant, det der med at søge ind på sin drømmeuddannelse, mm. og ikke at komme ind. Det er det, jeg havde. Jamen, det er også det. Det kan jeg synes godt forstå, hvis det påvirker folk sådan meget mentalt, det kan jeg virkelig godt forstå. Ja. Fordi jeg vil have det sådan lidt, jeg er jo den type, der sådan, okay, hvis jeg kan undgå at tage en uddannelse, så vil jeg heller ikke tage en uddannelse. Men hvis jeg så en dag satte mig for, at jeg faktisk skulle op på noget, så jeg lige pludselig kom det, så var jeg sådan lidt, fuck nu havde jeg lige forberedt mig mentalt på, at jeg starter til sommer eller vinter. Så ikke komme ind. Ja. Det er også det, fordi folk de begynder at søge lejligheder og sådan noget, mens de søger, altså inden de får svar. Ja. Så det må jo være helvede at skal vente på den der dato, hvor alle de bare får, ja, de får svaret. Det er også det, der er så skørt. Det har altid været skørt, det der med, at du får svar så sent. Du får det jo sådan slut juli. Mm. Og for mig var det jo nemt nok, fordi jeg var 100% på at komme ind. Det vil sige, andre, der måske skulle flytte til Odense på min uddannelse også, vi jo kunne gøre det med ro i sindet, fordi de ved, at de skal nok komme ind på uddannelsen. Ja. Men for eksempel sådan en journalist, som er en svær uddannelse at komme ind på, psykologi og medicin og sådan noget der. Du har ingen idé, og så kan du gå sidste juli og finde ud af, at enten så har du fået en plads, og så skal du bare finde studiebolig sådan der. Mm-hmm. Det vokser ikke på træerne. Eller du har fundet ud af, at du ikke kommer ind, og så skal du oprigtigt til at finde ud af, hvad skal du så gøre. Jamen det er det. Hvad så nu? Ja. Og det, har du brugt det? Nej, heldigvis ikke. Ej, okay. Heldigvis ikke. Og jeg... Så vi fandme også de forkerte at spørge. Nu spurgte han heller ikke. Der er nok en grund til. Altså vi er sådan to, der sidder uden uddannelse her, og en, der lige har startet. Så det er også meget forkert område. Jeg vil også sige det der med sådan low-key, sådan, hvis vi skulle give råd til podcast, er vi virkelig de mennesker, der gør det? Sådan, fordi vores, jeg føler altid ikke relevant podcast har et sådan, vi har selvfølgelig et vis format. Sådan random snak, fodbold, alt det der. Men det er jo ikke fordi, vi har nogle, altså igen som du siger, vi kommer med vores holdninger, og så vi har en baggrund med FIFA YouTube, og så snakker vi bare sådan lidt, hvad vi føler for. Ja. Altså sådan, vi snakker ikke om en vis ting. Sådan. Vi mangler meget erfaring på mange af punkter. Det gør vi. Ja, så vi er bare sådan, vi er der bare. Vi er bare. Men vi har succes med det. Kom nu. Men ellers, folk de kan vende ind i vores brevkasse, hvis de har erfaringer, hvor de har misset deres drømmeuddannelse. Ja. Jeg vil sige en ting. Så relevant podcast Insta. Hvis I har noget erfaring derfra, hvor I ikke er kommet ind, og hvad I har gjort og håndteret det, og det var nederen eller fedt, fordi det åbnede nye døre. Ja. Fyr besked. Hvis jeg ikke lavede mit YouTube, og jeg skulle hoppe ind på en uddannelse, så jeg kom det, og så jeg først næste år kunne gøre det, så havde jeg ærligt talt sådan arbejdet for så at tage på rejser. Mm, altså sådan, så havde jeg taget ud og rejse eller andet, fordi hvis jeg ved, at jeg måske skal på en, lad os sige, en fucking lægeuddannelse, der tager 5-10 år, whatever, sådan, så kan jeg lige så godt prøve nu lige at få en masse oplevelser, jeg måske ikke kan få tid til, når jeg lige pludselig er på den uddannelse, eller der er andre ting, der kommer ind, og så udnytte det. Men det er faktisk det, der det er noget, der gør det ekstra ærgerligt ved sådan nogle uddannelser, det er, at det de kigger rigtig meget på, for eksempel specielt altså medicin, alt sådan noget der. Hvis du prøver at komme ind, så for det første skal du have et fucking højt snit. Hvis du ikke har det, så skal du kvote 2. Og kvote 2, der kigger de på erfaring. Mm. Mm. Så du skal faktisk bruge det til at få erfaring. Det er nemlig det. Ja, det er det. Så jeg kender oprigtigt folk, der har altså været frivillige nede i Kenya i 3 måneder, eller sådan noget, for eksempel, hvor de har siddet og arbejdet med syge børn, fattige børn osv. Og det har de bare gjort, og de har ikke fået en krone for det. De har selvfølgelig fået noget kost og logi og sådan noget der. Så overvej at være igennem det, og så kommer du hjem, så laver du alle mulige andre ting. Frivilligt arbejde, jeg skal komme efter dig. Og så finder du ud af, alt det et års hårde arbejde, du har intet at vise for det, fordi du kom ikke ind, og så kunne du ikke engang tage det der fede rejse, som Matt for eksempel foreslog, eller noget som helst. Det må, altså, jeg har ondt af folk, der har været igennem det. Jeg er glad for, at jeg aldrig har prøvet det i hvert fald. Jeg tror virkelig, det kunne ødelægge en. Men jeg vil sige sådan, altid have en plan B måske. Yeah. Og så det der med, sådan, når den ene dør lukker, så skal der nok være en anden, der åbner sig. Det kan jo være, altså sådan alle ting sker jo en grund, og hvis det måske var grundlaget til, at han skulle starte en podcast op og prøve det af, så er det jo bare med at springe ud af det. Det kan sgu ikke skade at forsøge, hvis han ikke kom ind, og han ved, at han faktisk ikke søge ind enten til februar eller august, hvad hedder det, ja, august, september igen næste år. Ja, for fanden, så bare prøv. Mm. Det kan da kun, du kan da kun få noget fed erfaring ud af det. Præcis. Og det kan være, at der er nogen, der har erfaring, som vi kan dele videre i næste uge, som måske kan gavne folk, der nu går igennem det samme. De må meget gerne skrive. Så det kunne være fedt, hvis I gad at gøre det. Ja. Anyways, yeah. Der er rigtig meget fodbold også. Ja. Det skal vi også huske. Yes. Så jeg ved ikke, hvis I ikke har mere, om vi skal videre til, hvad vi har lavet. Ja.
det kunne vi faktisk gøre. I en varm september, der er startet. Det er jo efterår. Ja, det men det var faktisk også lidt det, jeg sådan forudsud, da jeg lå ned i Spanien. Jeg var sådan lidt, vi kommer hjem, og så kommer vi til at have det der varme september. Havde vi ikke også det sidste år? Havde det? Jeg kan huske det sidste år. Jeg ved, vi havde det for nogle år siden. Sådan 3 år siden, tror jeg faktisk, det var. Ja. Det, september plejer, altså... Det, den er begyndt at... Man skal ikke sove på det. Nej, den er bedre end juli. Det er der, vi er. Ja. Ja, det synes jeg faktisk også. Gennemsnitligt og altså temperatur og sådan noget der. Ja. Ja. Og det skulle bare fortsætte hele ugen også. Så det er lækkert. Jeg kan ikke klage. Undtagen om natten. Der er det ikke så lækkert. Nej, okay, fair. Når vi nærmer os de der 16-17 om natten, der er det sådan, og man gider ikke at blæse sig selv, for så bliver man syg. Ja, og, præcis. Ja, vi har det hårdt i Danmark, det må man sige. Helt vildt. Ja, helt vildt. Skal vi snakke om, hvad vi har lavet? Ja, lad os gøre det. What a week. Hvem starter? Kraus? Jeg kan godt starte. Let me cook. Eller let you cook. I will cook, Matt. I will cook. Jamen, ja, man kan jo sige, nu var der jo studie her, så min... Det var i går, du startede mandag også. Ja, lige præcis. Lige på hårdt, og det er bare for 8-15 hver morgen også, og det har bare ikke været vant til så lang tid. Jeg har bare været vant til så lang tid, hvis jeg vågner kl. 8 om morgenen, så tænker jeg, nah, fuck that. Lad mig sove 5 timer mere, og så har jeg bare gjort det. Og det har været lækkert på det tidspunkt. Jeg er fandme ked af, at jeg gjorde det nu, fordi det er svært at vende tilbage til det der, når det er 3 år, man har været selvstændig, ikke har haft noget fast. Det er været lidt hårdt at skulle starte op, også bare fordi jeg gjorde... Men er der gået 3 år? Ja, der var 21, jeg blev færdig. Ja, det var det samme med mig. Har du ikke lavet noget siden? Altså, udover den ene måned? Jeg har jo lavet... Altså, der var jo... Jo, så startede jeg jo på tysk, og så læste jeg det der matematik op. Oh, ja. Og jeg læste også det der engelsk og tysk op året før, men det har jo været sådan korte perioder. Det har været så korte perioder, at jeg har ikke sådan rigtig følt, som om det har været en omlægning. Men du har også været vikar. Det har jeg selvfølgelig også. Det har jeg også jobbet lidt på det, men det har der bare ikke været så meget i år jo. Det var mere sidste år. Ja. Så ja, i år har jeg faktisk virkelig overhovedet ikke... Jeg har virkelig været hård med mig selv. Jeg har ikke sørget for overhovedet for ligesom at prøve at vinde en døgnrytme, eller lige prøve at komme ind i eller sådan, hvad kan man sige, sådan steamen igen. Nothing. Jeg er bare sådan, ja, jeg skal bare nyde det til det sidste, fordi forhåbentlig så er det her jo ligesom the one. Så ved jeg også godt, jamen så har det også ligesom været for sidste gang. Det er officielt et lukket kapitel, det der fuldtids YouTube-fis der. Burde det være med nu at se, man ved aldrig med fremtiden, men... Ja, så hvad har jeg egentlig lavet op til? Oprigtigt ikke rigtig det store, udover at min mormor blev 70 år, cool. Så vi fejrede hende i, har det været lørdags, kan det godt passe, og det var mega hyggeligt. Var I også ude at klatre, eller hvad? Det var vi faktisk ikke der, det synes jeg sgu ikke at se min mormor klatre, det så tror jeg ikke, det havde havnet et andet sted end fjuset. Men i hvert fald, så var vi heroppe og se studiet. Oh. Ikke vise teamstudiet. De har set alle de chips der, så. Vi kommer op, ikke? Og jeg havde sagt på forhånd, at de skulle lige være klar på, at det rodede lidt, fordi vi er ved at rokere lidt rundt på studiet og sådan noget der. Og det derinde, de er også noget, der er løgn. Så kommer vi op. Ligger der bare en suitcase. Åben. Ja. Og der ligger bare chips ud over det hele på gulvet, lige foran, hvor Matt sidder. Så er jeg sådan... JK sagde godt nok, at han skulle optage noget chips blindsmening. Ja. Så det er nok det, der er blevet gjort. Ja, vi skulle også have haft det med op til begge, men... Kom vi fra. Oh wow. Ja, okay. Så det har så været fredag, for lørdag var det selvfølgelig begges fødselsdag. Ja, så det var så fredag, vi gjorde det, så det kom vi så op til. Det var sådan lidt sjovt. Det var også første gang, min mor så studiet. Mm. Så hun så sixpacken og alt det der. Ja, præcis. Gitaren, var den også for hende? Ja, lige præcis. Det hele der. Ja, hun så det derinde. Hun fik også armbåndet der, Matt. Det er jeg glad for. Blev hun glad for det? Det gjorde hun, så hvis du skulle høre, hvad hun sagde, mand. Ja, så skal du sige det. Ja. Du kan ikke. Hvad? Du lød som om du skulle tænke at videre. Det var en fucking bitch, Matt. What the fuck out of here. Damn. Det er sygt, ikke? Ja. Hvad sagde hun egentlig? Hun var faktisk ret, altså hun ret. Altså var det sådan glad på sådan, Matt er en god ven, og sådan, Hun var en, fordi hun obviously godt ved, hvor joken ligesom kommer joken? Fra. Ja, Matt. Get the fuck out of here. Hun blev også glad, hun smilte, fordi hun synes det var en sød tank. Nej, det gjorde hun faktisk ikke. What the fuck? Nej, der var ikke, og... Du er også glad for dit armbånd. jeg har en servicemeddelelse. Det er allerede gået i stykker. Jeg havde lagt det. How the fuck? Hvordan gør du det? Er det muligt? Og det vildeste hele det er faktisk, det skete faktisk i fredags. Vi tog letbanen herop. Det går i stykker derinde. Oh my god, røg du over det hele? Alle de der kugler, de fløj bare over det hele. Ja. Men det skal faktisk siges, jeg fik faktisk samlet dem alle sammen op. Så jeg har alle de der små kugler liggende. Så min plan er faktisk at købe noget snor, og så sætte dem på igen. F-
fordi det skal jo også siges, altså den der snor, jeg ved godt, altså det hjælper selvfølgelig ikke, jeg sidder og leger med det og alt muligt og twister. Du nåede allerede at teste sygt meget, da vi sad her. Ja, præcis. Jeg sidder, kom til at jeg sidder jo også bare med det på hånden, så jeg sidder og twister det, altså som om det er en ballsack eller et eller andet. Ja, men... spændende. Men det skal siges, altså... Jeg havde også regnet med det, fordi den der snor, der sidder på, det er jo sådan noget billig elastik. Hey, hey, hey. Det er jo. Hey. Jeg synes, det der, det holder meget fint. Let's do it. Ja, og jeg vil faktisk også sige, at jeg puttede, eller Laura puttede din Spider-Man på min nøglering. Nice. Og det holdt også kun en dag, og så lige ved, så faldt den af, og jeg havde ikke engang rørt ved den. Så nu har vi med Spider-Man lige ved siden af døren, når vi kommer ind, fordi vi har sådan en måge, og så sidder Spider-Man ved siden af på sådan en radiator. Damn. Og vi har også en rotte. Og vi har også en rotte, og vi har også... Vi har også fået fire ben ud på toilettet, og vi har også en skildpadde nu. What the hell? Den holder... Det er en zoologisk have. Den holder en vildfisk. Okay. Den kan sådan ligge sådan her skildpadden, og så putter du den på, og så, så drikker den vildfisk. Stilet? Ja, den er faktisk ret stilet. Vi købte noget i Spanien. Kom til at se det i min vlog. Vi lavede hall der. Nej, gjorde vi det? Det kan jeg ikke huske. Okay, det ved jeg ikke. Jeg glæder mig til at se det på et eller andet tidspunkt. Ja. Det lyder sgu meget griner. Ja, men det er desværre armbåndet der. Men min plan er at fikse det, Matt. Don't worry. Det siger du. Don't worry. Siger du. Min mor bliver også glad for, for sit armbånd. Okay, Kraus, hvis vi ikke nævner armbåndet mere, ikke? Ja. Og jeg ikke ser det på podcasten i de næste 6 måneder, hvad får jeg så? Jamen, ved du hvad så, Matt? Så betaler jeg alle udgifterne for de 10 videoer, du har tænkt dig at lave. Se, så skal du bare være smart nu. Ja. Skal jeg nu også det? Ja, det hvis jeg nu laver det 10 videoer, ikke? Ja, og så er det sådan noget 100.000, og så er jeg faktisk kommet med armbånd, ja, så står jeg lidt i en dum situation her. Ja, det gør han ikke. Det må vi finde ud af. Okay, fint. Fair enough. Lad os finde ud af det. Ja, altså jeg ender med, hvis jeg ikke kan finde noget, der passer, så taber jeg det bare sådan fast eller sådan noget. Ja, det er. Bare roligt. Ja.